Hej, jeg hedder Rasmus, og jeg er forfatteren bag Det Lille Skridt. Lidt om mig. Jeg er 29 år. Jeg elsker iværksætteri. Faktisk lige siden jeg var lille, har jeg drømt om at blive iværksætter. Og derfor mange af de valg, jeg har taget gennem livet, har drejet sig om, hvis jeg gør det her, kommer jeg så tættere på min drøm. Det betyder, at jeg har stiftet mange forskellige projekter. Nogle er gået godt, andre er gået dårligt. Men fælles som alle sammen er, at jeg har lært rigtig, rigtig meget. Og den viden, jeg har lært, kunne jeg rigtig godt tænke mig at give videre til dig. Hvorfor, tænker du nok? Fordi jeg synes, iværksætteri er sjovt. Jeg har simpelthen skrevet den bog, jeg selv ønskede mig, da jeg var yngre. Hvor jeg ligesom kunne lære rigtig meget på kort tid fra en anden. Så det er faktisk grunden til det. Anyway, du kan læse meget mere om mig i indledningen, som du snart skal i gang i. Grunden til, at jeg står her på en video er, at jeg kunne godt tænke mig at lave nogle små videoer, hver gang du skal i gang med et nyt kapitel. Jeg kunne godt tænke mig at følge dig igennem hele bogen. Det synes jeg er sjovt. Jeg håber, jeg kan give lidt ekstra, og jeg håber, at du får rigtig meget ud af det. Hvis du har nogle spørgsmål, skriv til mig, skriv på min Facebook, følg mig på Instagram, whatever. Kort om bogen. Bogen er delt ind i nogle sektioner, og hver sektion har nogle kapitler, som hører til en given problemstilling. Det første, du skal i gang med, det er første sektion og første kapitel. Det første kapitel hedder Find et problem. Og det er faktisk rigtig, rigtig spændende, fordi selvfølgelig skal man finde et problem for at kunne lave en eller anden virksomhed. Men hvad folk tit misforstår er, at det der med at finde problemer er egentlig ikke det svære. Det sværeste er at finde en fed løsning. Så det du skal i gang med nu, det er at lære at finde problemer, for det kan folk godt have svært ved. Det havde jeg også selv. Det har du højst sandsynligt også. Fordi det skal man trænes til. Man skal forstå metodikken. Jo bedre man bliver til at finde problemer, jo flere problemer finder man. Og en eller anden dag, så går du ned på strøget og finder endnu flere problemer hele tiden. Hvor du tænker, det kunne man gøre bedre, det kunne blive til den her virksomhed og alt muligt andet. Så i det her kapitel, tag det nu dybt seriøst. Gå i bunden med det. Tænk på, at der er ikke nogen problemer, der er for store. Der er ikke nogen problemer, der er for dumme. For det er ofte de her helt store problemer, der giver en eller anden rigtig fed virksomhed på længere sigt. Så gå dybt ind i det og koncentrer dig om det. Anyway, når du er færdig med det her kapitel, så kan du klikke ned i bunden på den her mail og sige, hey, nu er jeg færdig med kapitlet, og jeg vil sende dig en ny mail. Og sådan vil jeg prøve at følge dig igennem hele bogen. Alt held og lykke. Jeg glæder mig til at se dig igen. Hej hej!